rigtig hurtigt. Det er så hurtigt som bare. Nå, der! Stine! Hvad fanden er jeg i gang? Det føler mig Du filmer altså ikke, den? Jo. Nej, jeg sidder og skriver sms'er. Mit hoved er op, mit hoved er jorden. Godmorgen. Ikke den lidt der. Det prøver vi ikke træne lidt. Okay, ja. Wow, det er mærkeligt det. Stine hurtigere. Du skubber til mig. Jeg rørte ikke, mand. Det var ikke bare væk i mig. Wow. Det skal ikke gå rart. Jeg kan tage ikke. Okay, Stine hun ligner bare en bjørnebord til dig, sorry. Men hun er så høj. Wow. Du falder. Wow, du falder. Du falder. Jeg føler mig vildt dårlig lige nu. Også mig, jeg skal brække mig. Jeg skal bare dø. Gå nu væk, Stine. Du falder. Jeg kan ikke se det. Det kan man gå ved døren. Der var ikke lige en bur. Jeg er ikke stået på mit ben. Det hele kører bare rundt. For fanden, vi brækker mit ben. Det hele kører bare Vi kan rundt. ikke stoppe. Gulvet kører rundt. Vi Jeg kan gør ikke ikke. stoppe. Vi kan ikke stoppe. Vi kan ikke stoppe. Jeg kan bare ikke se noget. Jeg kan ikke stoppe. Men det er som om gulvet drejer rundt som Ja, en plade. som om man så stille og gulvet Ja. drejer. Så der er lige ved at falde. Du falder. Du falder. Plade. Jeg har prøvet at gøre det her. Jeg har prøvet at gøre det her på en koloni. Ja. Og så faldt jeg, fordi jeg stadig gik op ad en bakke.